Her er så også en leg, jeg lige sådan har halvopfundet. Det er, ideen kommer faktisk fra et drukspil, men det smager noget. Vi har 5 liv, og så stiller man så alle lægger hånden ind i en rundkreds. Så skal man så stille hinanden spørgsmål. Og det vil sige, hvis det spørgsmål lyder sådan her, hvis du godt kan lide dyr, skal du fjerne en finger. Og alle dem, der godt kan lide dyr, skal så fjerne en finger. Hvis man så kan man så er det den anden tur til at spille spørgsmål. Så kan det være, at den anden siger, alle dem, der går til fodbold, skal fjerne en finger. Så kan det også være, at man skal fjerne en finger. Og så kan det være, at man skal spørge alle dem, der godt kan lide at høre historier. Så kan man også fjerne en finger, hvis man kan lide at høre historier. Og så stille og roligt har man fjernet alle fingrene, og så har man ikke flere liv tilbage. Men til gengæld har man en masse idéer om, hvad man godt kan lide.